Fira. Goddag, Wurmuli. Hvad skal det her forestille? Det er da indlysende. Vi er her for at... tage hævn! Nej, nej, ikke tage hævn. Ikke denne her gang. Alting drejer sig ikke om hævn. Vi er her for at hente spinjitsu-våbnene. Kom og tag dem, hvis I kan. Det håbede jeg, du ville sige ja. Fortalt mig, at du ikke har nogen kræfter. Du skulle være blevet i havet, hvor du hører til. Ja! Jeg skal riste dine kredsløb! Pixel! Tænk heller på dig selv, Bisse. Selv du kan ikke klare os alle tre. Vent nu og se. Prøv at forhindre dem i at tage spinjitsu-våbne. Hurtigt!